Goddag alle sammen. Så er det en ny dag. Jeg er rimelig ødelagt, men lige nu er vi på vej op til byen, hvor at Christian han skal have købt noget nyt tøj. Kan du ikke lige sige ja? Ja. Og hvad hedder det? Efter det skal vi finde noget at spise, eller det kommer jeg ikke, ved jeg ikke. Vi skal finde noget at æde, og så skal vi hjem. Så tager vi lige hjem til min mor. Og så ved jeg ikke, hvad der mere skal. Det finder vi ud af. Det finder vi ud af, og I kan følge med hele vejen. Han kan da godt have det på til guldtuben. Ja. Er det guldtuben outfit? Ja, umiddelbart. Du ligner pis. Det klæder dig. Så skal du have. Christian? Ja. Hvad fanden er det? Nå, jeg er på vej hjem til min mor nu. Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er. Det er nok ved at være lidt spisetid. Jeg har ikke fået filmet så meget i dag. Eller ikke filmet så meget i går og i forgårs. Men det er fordi, jeg simpelthen har været optaget et eller andet Pokémon-spil på computeren. Og det er sindssygt dumt, men jeg kan ikke rigtig vlogge, at jeg laver noget, hvis jeg bare sidder og spiller Pokémon, ikke? Så jeg lover i morgen, og jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal egentlig. I morgen, der skal jeg... Og der skal jeg til sådan noget med mine fætter og kusiner, så det ved jeg ikke. Nu må vi se. Altså, jeg vlogger det, jeg kan nå at vlogge, og der ligger en død due. Det ligner, den har fået ind på hovedet. Men ja, det var for eksempel meget spændende at se den døde due. Nu havde jeg et thumbnail der. Men ja, jeg er i hvert fald på vej op for at tage bussen nu. Og så skal jeg hjem og lige smide min rygsæk og sådan nogle ting. Og så ser vi, hvad der sker. Og der er lige 16 minutter til at toget, eller bussen den kører, så jeg kan lige nå ind på den sunde jo. Okay, det kan jeg se. Jeg ved ikke hvor lang kø der er, men nu må vi se om jeg kan. Lensflager hele muligt vidt, men der er rigtig en, der kan høre, hvor der er rigtig en, der kan. Så kom vi hjem til min mor igen, og bussen kører lige der. Og kæft, hvor jeg stærk, mand. Nå, nu skal vi hjem. Bare hjem lige at få styr på det hele. Der har været sådan nogle off-dage her, hvor jeg bare sidder og spiller computer hele fucking dagen. Ja. Og jeg ved egentlig ikke, hvordan jeg ser. Jeg har det sådan lidt... Ja. Kender den der følelse der, hvor man sådan, du ved, man mangler ikke noget, men så alligevel. Men ja. Jeg tror, jeg glæder mig til, at jeg skal have Freja igen i hvert fald, fordi så føler jeg ligesom, at... At der er noget, jeg skal tage sig ansvar for. Jeg føler lidt, nogle gange, når jeg ikke har hende og sådan noget, så bliver det sådan lidt, hvad skal jeg så lave? Selvom du, at jeg har alligevel en YouTube-kanal. Jeg har den her, hvor I ser med på lige nu, og den føler jeg bare, at jeg er kommet ind i sådan en rytme, hvor jeg bare, jeg får den lige, altså jeg skal nok få det lavet noget, et eller andet, det gør. Nogle gange er det selvfølgelig ikke særlig gode vlogs, andre gange er det fantastiske vlogs, årets vlogger, husk at stemme. Men, du ved... Og så der spørger Kasper, som der er sådan lidt af, det er bare lige, når jeg får en idé, der popper op. Jeg har masser af idéer op i hovedet lige nu, som kræver noget længere tid og sådan noget. Og
til rækkelæge. Jeg kan slet ikke snakke lige nu. Jeg håber, I forstår. Når jeg har Freja, så føler jeg virkelig, at jeg har et ansvar. Det kunne jeg godt bruge lige nu, fordi jeg stener rimelig meget. Hvis man kan sige det på den måde. Det tror jeg ikke, man kan. Jeg håber, I forstår mig. Jeg savner hende i hvert fald. Ja. Men hun er hjemme med sin mor. Hun har det godt, hun har. Så længe hun har det godt, så har jeg det også godt. Men nu skal vi i hvert fald på toppen af den, så skal vi lige hjem nu, og jeg tror, jeg har en, ja, vi ser lige, jeg har nogle par ting, jeg kan få lavet færdigt og få hentet og sådan noget, så jeg ser lige, hvad det bliver til. Og jeg vil lige prøve at se, om jeg kan, jeg fik jo købt den her forleden, eller for en uges tid siden, så tænker jeg, om jeg kunne få fikset noget af den der Freja's fødselsdagsgave, jeg havde købt, som jeg skulle få bygget færdigt. Den vogn der, så det vil jeg lige få gjort. Det jeg kan endnu, for jeg mangler, hvis der er en hammer. Så det er bare lige om at få den ud. Yes! Oh, fuck, man. Fuck det, jeg kan ikke rigtig stille nogen steder. Jeg vidste, jeg ville få brug for den her lille ting, som man kan sætte på den her skruetrækker. Så kan jeg bore om hjørner, faktisk. Det kan slet ikke snakke lige nu. Men så kan man bare holde den der, så hun bor den vej der. Jeg vil gerne vise jer, at der er ikke en skid plads, inden jeg skal få bygget det her færdigt her. Så meget jeg nu kan. Det vil jeg lige få gjort. Så er den færdig. Jeg fandt en hammer og det hele. Den tipper lidt, så jeg ved ikke, om den lige skal rettes til. Det skal den nok. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Jeg skulle følge proceduren fuldstændig, så... Jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det, men det skal bare lige rettes til, tror jeg. Der skal lidt skruer, der skal skrues helt ind. Så den lille skruemaskine, der jeg havde ikke kunne, så ellers så den skulle klare. Så kunne jeg skulle bygge noget. Nu er klokken også sent. Nu går vi lige ind og ser, om der sker noget mere i dag. Det ved jeg ikke, om der gør. Det har været en meget stille og rolig dag, men hvis vi har bygget vognen, man, kæft, hvor ser den godt ud. Så står den bare klar til Freja nu. Til hendes fødselsdag. Ja, så der går lige lidt tid nu, før hun får den, fordi jeg holder først sin fødselsdag næste måned, selvom hun har fødselsdag den her måned her. Men det er fordi, jeg skal til Ribe og alt muligt, så ja, jeg vil gerne lige have ro på, når jeg holder hendes fødselsdag, at det ikke er sådan noget hurtigt. Det vil jeg gerne fejre, da hun bliver 2 år. Det bliver man kun én gang lige, ligesom alle andre fødselsdage. Men ja, jeg vil trille den ind igen, og så ses vi lige om lidt igen. Hold da kæft, jeg er fuld, Kasper. Hvis jeg nøjer nu, så vil jeg kraftigt vil for du er. Så det er... Nå, vil sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I nåede at se vloggen. Vi ses i morgen. Hej. Du kommer med i vloggen i morgen, fyr. Det skal kraftigt ikke i vloggen, fyr. Jeg kan godt fortælle dig. Eller så vanker der med elkrop, eller jeg ved...